Det er lidt frustrerende, at man skal bede om alt, altså en kop eller glas eller... Altså, og hvis der bliver glemt noget, så skal de rende igen, ikke? Så det kan godt være lige til, at du ikke selv må gå ud i køkkenet efter ting og sager. Her er Martin. Han er på grund af hans sygdom isoleret. Noget, han har prøvet rigtig meget igennem de sidste 2 år. I hans tilfælde er han isoleret for ikke selv at blive smittet med andre bakterier. Jeg har det med at se meget fjernsyn, og også så sidder jeg med min computer eller iPad eller telefon og finder noget underholdning der. Men tiden går meget med at se tv. Men til tider bliver tiden lang, og man kan blive noget ensom. Det er nok om aftenen, synes jeg. Fordi det er at der er der jo ikke alle de undersøgelser og sådan ting. Der er man ligesom bare sig selv, ikke? Og der er det jo bare, man sidder og ser almindelig tv, ikke? For der sker ikke så meget om aftenen. Det er ligesom om formiddagen det meste sker, så først på eftermiddagen. Og så efter kl. 3, så dør tingene ligesom ud. Jeg vil sige, at aftenvagterne har god tid til at snakke med en, og det er, men man ringer ikke efter dem for at snakke med dem. Det gør man ikke, men jeg synes på den her afdeling, i den her situation, der er sygeplejerskerne gode til at snakke med en, når man netop er meget. Nu er jeg her også rigtig meget, altså inden for de sidste år, der har jeg vel været her et års tid. Det kan lyde alvorligt at skulle besøge en, der er isoleret. Men Martin får tit besøg af sin familie, når han er indlagt, og det er vigtigt at have besøg. Og heldigvis er det ikke noget problem for hverken ham eller familien. Der er ikke noget. De ved jo godt, hvad er fejler, og de behøver ikke at gå i specielt tøj og have masker på og sådan ting. Der. Og den lange venten kan faktisk gå hurtigt, fordi... Det blev desværre en vane. Altså, så jeg kan næsten ikke huske, hvordan jeg havde det der første gang, egentlig lå i en situation, hvordan det var, men der var jeg så også, ikke? Altså, der var jeg også syg, ikke? Så der tænker man ikke så meget over det. Men dagen foregår med, at man starter med at få morgenmad og får sin medicin. Og så tænder jeg normalt for fjernsyn og ser de der morgen-tv, der nu er, eller går morgen Danmark. Og så kører det ind til kl. 12. Man ser endda også hele genudsendelsen mange gange. Og så er der jo frokost, og så er der lidt, så bliver jeg tit kørt et andet sted hen. Det skal både dialyse og sådan ting. Så der sker noget i løbet af dagen herinde, så et eller andet sted, så går dagen alligevel. Hvis man på forhånd ved, at man skal isoleres, kan man med fordel forberede sig lidt. En ekstra forlængerledning med, så man har stik til sin egen ting, fordi det stik derinde er specielt. Det tager jeg altid med en forlængerledning. Og så selvfølgelig oplader til sine telefoner og sin iPads. Og så nogle gange tager jeg nogle ting med til noget hobby, fordi nu har jeg gået i gang med at lave noget modeljernbane derhjemme, så kan jeg sidde herinde ved, der er gudskelov noget bord og stol, så man kan sidde og lime nogle huse, eller sidde og lave nogle små ting. Eller jeg har også haft noget stafeli herinde, hvor jeg sad og malede og sådan ting. Så det er der ingen grænser for. Man skal bare huske, at man skal slæve det hele hjem igen. Ja.